I sidste afsnit, der fortalte jeg historien om, hvordan en lille robot, som startede med at være en idé inde i George Lucas' hoved og en tegning fra Ralph McQuarries hånd, endte med at blive til den R2-D2, som vi alle sammen kender fra Star Wars-universet. Og i det her afsnit, der kommer det så til at handle om min R2-D2. Som jeg fortalte i det tidligere afsnit, så prøvede jeg jo som helt ung af flere omgange endda at bygge R2-D2. Og det var ud af alt, hvad jeg havde adgang til af forskellige materialer. Og resultaterne, de blev også derefter. Men til mit eget forsvar vil jeg så også sige, at jeg havde ikke rigtig adgang til den store mængde af viden og referencemateriale. Altså jeg havde Star Wars-filmene, når de vel og mærke blev vist i fjernsynet. Og så havde jeg et par tegneserier. Og så havde jeg de her forskellige Star Wars-figurer, altså legetøjsfigurer, hvor at R2-D2 var en af dem. Og den model, vil jeg så sige, lignede slet ikke sådan, som R2-D2 nu engang ser ud. Ret langt fra. Men jeg havde trods alt det. I dag, der er tiderne jo noget anderledes. Heldigvis har vi jo for eksempel internettet. Og der vil jeg sige, at alt, hvad jeg kan finde i dag af billedmateriale og tekniske tegninger og forarer og alt muligt andet, selvom jeg havde haft det til rådighed som helt ung. Jo, jeg havde måske kunne bygge noget, der lidt mere lignede en R2-D2, men jeg var med stor sandsynlighed aldrig nogensinde kommet i mål med projektet, fordi der er ikke nogen tvivl om, at det her projekt det bliver kæmpe stort. Det hele kommer til at dreje sig om det her. Det her, det er et debatforum på internettet, som hedder astromech.net. Og det er stiftet af det, der hedder R2-D2 Builders Club. Og det er en officiel gruppe fra USA, som blev stiftet i 1999. Og siden da er den gruppe vokset voldsomt. De er rigtig, rigtig mange medlemmer i dag. Jeg har ikke engang styr på, hvor mange der lige på stående fod er aktive medlemmer. Men astromech.net er simpelthen deres diskussionsforum. Det er den gruppe, hvor de deler viden med alle de her forskellige byggere. Altså alle udveksler erfaringer med hinanden og tegninger og sådan noget. Og den gruppe er blevet ret omfattende på den måde, at relativt tidligt var der allerede medlemmer i den gruppe, som kom fra Industrial Light and Magic og fra Lucasfilm og sådan noget. Så der er jo altså folk, som har været med til at lave robotter til Star Wars-filmene, som er inde i den her gruppe her. Og efterhånden, som der er kommet flere Star Wars-film til og sådan noget, så er der jo altså også medlemmer fra gruppen, hvis R2-D2's er blevet brugt til de efterfølgende Star Wars-film. Så det her, skal man sige, det er ikke en legeplads. Det er ramme alvor for rigtig mange mennesker. Der er mennesker, som har det her som deres arbejde at bygge astromech-robotter. Så altså, den her gruppe, den er helt klart omdrejningspunktet omkring alt, hvad der har med at bygge en R2-D2 at gøre. Og inde i gruppen her, der kan man finde al viden, man har brug for at bygge sin egen R2-D2. Og det er både basal viden i form af netop, som jeg har stået og fortalt, historien omkring, hvordan R2-D2 er blevet til. Det er referencebilleder i tonsvis. Både referencebilleder taget af medlemmerne selv fra klubben, som har taget billeder af deres egne robotter, eller de har taget screenshots fra filmene, men det er altså også billeder taget on-set af de rigtige R2-D2'er, som er blevet delt inde i gruppen. Og der ligger også forskellige måltegninger, både originale måltegninger, igen fra de her forskellige firmaer, som har været blandet ind i at lave de oprindelige R2-D2-robotter, men også klubtegninger. Og det er faktisk der, hvor det begynder at blive rigtig interessant. Fordi, som jeg fortalte i det forrige afsnit, så er der jo
sådan basalt set 2 modeller, man ligesom forholder sig til. Der er ANH-versionen af R2-D2 fra A New Hope, altså den allerførste Star Wars, der blev lavet, Star Wars nummer 4. Og så er der jo så ESB-modellen, som er Empire Strikes Back, som er de modeller, som blev lavet af The White Horse Toy Company, altså Empire Strikes Back og Return of the Jedi. Der var det jo nogle nye R2-D2-versioner blev lavet, men de blev bygget på baggrund af den første R2-D2 fra A New Hope. Men Empire Strikes Back-versionerne, altså ESB-versionerne, det er dem, som der ligesom danner grundlag for robotterne, som er blevet brugt til alle de efterfølgende film. Og det er også dem, som størstedelen inde i astromech.net-grupperne ligesom arbejder med. Det er det, de tager udgangspunkt. Der er nogle enkelte, som er meget mere fokuseret på at bygge en rigtig R2-D2, altså en ANH-version, den allerførste. Det er den, de ligesom arbejder i retning med at lave. Og der vil jeg så sige, der er rigtig meget referencemateriale, men dog ikke så meget til de allerførste R2-D2-versioner. Plus også den detalje, at da The White Horse Toy Company kom ind i billedet, jamen, der har de jo meget mere bygget R2-D2 nærmest som et samlebåndsting. Og der har de altså haft lidt mere styr på at have dokumentation af alt muligt i orden, fordi alle de her robotter skulle være helt ens, og ikke ligesom med ANH-versionen, hvor den ligesom skifter udseende nærmest fra klip til klip. Men for at det ikke skal være løgn, så skal man altså ikke bare holde styr på, om man snakker om en ANH eller en ESB-version. Hvis man kigger ind på astromech.net, så må man faktisk kunne se, at man klubmæssigt set deler robotterne op i 2 underkategorier. Om det er en CSL eller om det er en CSR-version. Og CSL står for Club Specifications Legacy. Det er de oprindelige tegninger, som klubben, hvor medlemmerne af klubben i samarbejde med hinanden har udarbejdet, at sådan her er målene på R2-D2, alle de forskellige dele på den. Og meget af det er også taget ud fra, at man har haft adgang til at kunne tage mål på både ANH og ESB-modeller. Men så er der CSR, og CSR står for Club Specification Revised, og det er opdaterede tegninger. Det er tegninger, hvor man på et tidspunkt simpelthen har begyndt at kunne samarbejde det steder med Lucasfilm og få rigtige måltegninger fra Lucasfilm omkring, hvordan R2-D2's dimensioner er. Og man så ud fra det har kunne opdatere de her oprindelige legacy-tegninger og sige, okay, det er sådan her, at R2-D2 faktisk helt rigtigt ser ud. Det er de mål, som blandt andet The White Horse Toy Company har arbejdet med. Og jeg vil sige det sådan, igen er der nogen, der hælder til at arbejde med ANH-versionen som en CS Legacy, men der er altså allerflest, der vælger at bygge ESB-versionen af R2-D2 ud fra CSR-tegningerne. Og det er også ensbetydende med, at der er sindssygt meget referencemateriale og hjælp at hente inde på denne her gruppe. Og derfor har jeg også valgt, at min R2-D2 skal være en ESB-version bygget ud fra de her CSR, altså Club Specification Revised tegninger. Men selvom jeg nu har styr på, hvilken version af R2-D2 jeg vil bygge, og ud fra hvilke tegninger, så er det altså stadigvæk ikke bare lige til at gøre, fordi R2-D2 er ikke noget, der fås som et byggesæt. Altså alting skal bygges fra bunden af. Men der er som sagt rigtig mange tegninger inde i gruppen, og man kan vælge flere forskellige spor. Altså der er de helt hardcore, som siger, okay, jeg vil bygge R2-D2 sådan, som han burde være bygget i virkeligheden, og det vil sige, at jeg vil bygge ham ud af for eksempel aluminium. Og der er altså nogle hardcore mennesker inde på den her astromech.net-gruppe, som bygger R2-D2'er ud af aluminium. Og jeg er meget, meget fascineret over, hvad det er, de overhovedet kan gøre. Men bottom line er, for mig er det simpelthen for avanceret at begynde at bygge ud af aluminium. Altså, der skal man have adgang til noget drejebænk og sådan noget. Jo, jeg har adgang til CNC-fræser og sådan noget, men ikke til drejebænke og sådan noget. Og jeg vil mene også, at
man skulle have lidt smed eller et eller andet i sig, finmekanik og sådan noget, for at gå i den retning der. Men til gengæld, så kan man også få noget virkelig, virkelig naturtro, virkelighedstro, eller man skal kalde det, robot ud af det. Men ellers, så er der jo folk, der bygger R2-D2 ud af træ. Det er jo et materiale, der er relativt nemt at få adgang til, og det er nemt at arbejde med. Der er folk, der bygger R2-D2-robotter ud af styren for eksempel, altså plastikplader. Og så er der folk, der 3D-printer R2-D2. Så der er en hel del forskellige muligheder for, hvordan jeg kunne bygge min R2-D2. Og navnlig kan man jo kombinere de forskellige muligheder med hinanden. Men jeg vil sige det på den måde, at den aller sværeste del at komme i gang med på R2-D2, det er simpelthen selve hans hoved, altså den kuppelform, som hovedet har. Og hvis man kigger inde på astromech.net, så kan man også godt se, at det er der, hvor der er allerflest ophedede diskussioner omkring, hvor får man fat i sådan en kuppel, hvor kommer den oprindelige R2-D2's hoved fra, osv. osv. Og der er faktisk mange forskellige versioner af historien omkring, hvordan R2-D2's hoved egentlig nu engang er endt med at se sådan ud. Hvor er det, den form kommer fra? Altså, på den oprindelige ANH-version, der er det alt fra lampeskærm til bunden af en kuglegrill, som der bliver nævnt som eksempler på, hvor de kunne have fået den her form af hovedet fra. Der er så nogle af de lidt mere fanatiske, vil jeg sige, Lucasfilm-folk, som siger, den der oprindelige version, den er simpelthen håndbygget, altså selve kuplen er håndbanket ud af aluminium til den form, den har. Men jeg holder så med dem, der siger, at det kan ikke være rigtigt, at de har brugt så mange ressourcer på at lave hovedet på R2-D2, når praktisk talt alt andet på ANH-versionen af R2-D2 er Frankensteinet. Det er dele, man har taget alle mulige forskellige steder fra og brugt til at bygge R2-D2 ud af. Hvorfor skulle lige præcis så være hovedet, som man har brugt så mange ressourcer på at lave? Det giver ikke rigtig nogen mening. Og som sagt, det er også den version af historien, som jeg hælder til. Jeg er også helt sikker på, at den oprindelige R2-D2's hovedform kommer ud fra et eller andet, de har fundet. Og så er det måske det, der også er sammen med det her med, at Kenny Baker, ham dværgen, skulle kunne sidde inde i R2-D2. At det er lidt det med hans størrelse, sammenholdt med, hvilken kuppelform og størrelse de kunne få. Det er det, der egentlig har skabt de mål, som R2-D2 er bygget ud fra. Men det er noget andet, når vi går over og kigger på ESP-versionen, altså Empire Strikes Back-versionerne, dem som Whitehorse Toy Company byggede. Fordi Tony Dyson og hans folk, de støbte jo kroppene og benene og alt det her ud af glasfiber, men selve hovedet var stadigvæk lavet ud af aluminium. Og ud fra hvad man kan finde af dokumenter omkring det, og måltegninger, så er det simpelthen, den er lavet press fit, altså at de har simpelthen presset den ud af aluminium, så de har bygget en form på en eller anden måde, som de så har presset de her domes ud af. Det er altså der, hvor at jeg også vil have aller størst udfordringer med ligesom at finde ud af, hvordan skal jeg få bygget R2-D2's hoved. Der findes nogle IKEA-skåle, som godt nok er udgået, men de er lavet af aluminium, og de har næsten den helt rigtige form, og næsten den helt rigtige størrelse. Det er noget med, at de er 2,5 cm mindre i diameter i forhold til, hvad det rigtige R2-D2-hoved skal være. Og sådan nogle skåle kunne man jo godt bruge, hvis det altså var til at få fat i, men det kan jo være, at man kan finde nogen på den blå avis og sådan noget. Jeg vil bare ikke gå den vej, fordi hvis man gør det, så er det også ensbetydende med, at samtlige måltegninger, jeg kan få adgang til, den bliver jeg nødt til at regne om. Jeg bliver nødt til at simpelthen tage højde for, at hans hoved er de her 2,5 cm mindre i diameter, og derved skal skalere alting ned. Og det kan jeg godt forestille mig bliver noget af et mareridt. Så er der også den detalje, at mange af de her fittings, altså de her ting, som sidder på R2-D2, noget af det kan man faktisk købe sig til. Lad mig lige vise dig det. På R2-D2, der er jo alle de her forskellige detaljer, og jeg kalder dem fittings, andre kalder dem greebles, og der findes ikke rigtig noget dansk ord for det, men det tætteste er nok bare detaljer. Altså ligesom når man bygger modelskibe og modelfly og sådan noget, så sætter man måske nogle små nitter og rækværk og klokke og sådan noget på. Og det er jo alt sammen noget, der er med til at øge detaljegraden, og på engelsk der kaldes det altså for greebles eller fittings. Og R2-D2 har også rigtig mange af dem, fordi
uden dem ville R2-D2 jo bare ikke være R2-D2. Altså man må måske ikke kunne genkende formen, men det er helt klart noget, der stadig er en ikonisk del af R2-D2. For eksempel de her front vents, altså de her ventilationshuller, der er foran. Altså bare man ser dem, så tænker man, okay, det er R2-D2. Ikke? Altså, de skal jo være på ham. Og der er mange måder, at man kan få lavet dem der på. Altså man kan jo netop vælge at bygge dem selv, eller man kan gå ud og købe sig til dem. Der er nogen, der tilbyder for eksempel de her lavet på den originale ANH-version, på den måde, at de er støbt eller fræset ud af aluminium. Det samme gælder hernede, hvor der sidder den her power-kobling. Den kan man altså også købe sig til. Der er coin return, som sidder hernede, ja, møntretur. Og heroppe, der er coin slots. Så kan man jo så gætte sig til, hvor de her forskellige ord de kommer fra. Det her, det er et pocket vent, altså en lommeventilation. Og heroppe, nu kan man dog nok se det, men der sidder så side vents, det sidder i begge sider af R2-D2. Der sidder en octagon port hernede, altså en ottekantet port, fordi ja, porten er ottekantet. Der er herover, der er angle cylinders, det sidder så på hver fod, og der sidder også 2 på centerbenet. Der er her en cylinder, der kaldes en leg strut. Hernede under sidder der også nogle cylinder, som kaldes leg stabilizers. Så der er rigtig mange forskellige ting, der sidder rundt omkring på R2-D2, som man faktisk kan vælge at købe sig til, hvis man ikke selv ønsker at lave dem, eller har mulighed for at lave dem. Så er der altså muligheder inde i de her Astromech-grupper, for at kunne finde folk, som specifikt laver de her forskellige ting, og så simpelthen kunne købe sig til dem, medmindre man altså vælger at lave dem selv. Men i stedet for at bruge tid på at surfe internettet flat og prøve at finde folk over hele verden, som kan levere de her forskellige dele, støbt ud af plastik eller resin eller træ for den sags skyld, eller fræst ud af aluminium, så er der altså også en relativt ny mulighed i den her robotbyggergruppe verden, og det er at kunne 3D-printe de her forskellige dele. Og det er jo det, jeg har gjort med den her, selve holoprojektoren, den der er 3A på R2-D2's hoved. Den her har jeg jo 3D-printet, og det vil jo helt klart også være en mulighed. Og navnlig så har jeg jo lidt mere kontrol over selv at få delene, præcis som jeg gerne vil have dem. Og hvis jeg har brug for en ekstra i reserve, eller noget går i stykker eller sådan noget, så vil jeg selv kunne printe den. Og den version hælder jeg rigtig, rigtig meget til. Så meget, at jeg har tænkt mig, at det er det, jeg gør. Jeg vil ikke bruge tid på at prøve at finde delene ud af aluminium og sådan noget. Selvom det selvfølgelig vil være rigtig fedt at have dem, sådan, som de rigtig skal være af aluminium. Men ja, plastik, 3D-printet, det er altså vejen frem i min verden. Men det bringer mig så frem til den anden ting også, og det er det, som jeg snakkede om med, at robotterne bliver bygget ud af alt muligt forskelligt. Der er de hardcore, som bygger rigtige R2-D2-robotter ved at bygge dem ud af aluminium. Der er tegninger til det, så hvis man har adgang til fræser og drejebænke og alt muligt andet, plasmaskærer og sådan noget, så er der tegninger til, hvordan man bygger sådan en ud af aluminium. Der er tegninger til, hvis man har lyst til at bygge den ud af styren, plastikplader og træ. Og igen, der er jo masser af referencemateriale. Der er rigtig mange forskellige mennesker, som bygger ud af de her forskellige materialer, som man kan komme i kontakt med og skrive sammen med og udveksle erfaringer med og sådan noget. Men der er også opstået en ny gren i tråd med det her. Og det er, der er også nogen, der er begyndt at 3D-printe hele R2-D2. Og det startede egentlig med, at der var en brite, der hedder Michael Baddeley, og han bygger ting ud af 3D. Altså han 3D-printer forskellige ting. Og på et tidspunkt, der har han så synligheden forelsket sig i R2-D2, og så sat sig ned og gennemgået de her klubtegninger af R2-D2, og så simpelthen lavet en 3D-model af ham, som han så har slicet op i dele, som gør, at det er muligt at printe på en 3D-printer. Man skal dog op i en relativ vis størrelse af 3D-printer. Jeg mener, minimumstørrelsen er 25x25x25. Det skal ens printer ligesom kunne rumme, for at man ligesom kan bruge hans tegninger til at printe efter.
Men bottom line er, man kan altså i dag 3D-printe en R2-D2. Og han er oppe på version 3 nu af de her tegninger. Version 2'eren er den, der virker mest sikker, når jeg nu har brugt en hel del tid på at sidde og kigge på, hvad folk skriver omkring de her tegninger, og hvad de har erfaringer også med at bygge R2-D2 ud af dem, fordi der er allerede modeller af R2-D2, som kører rundt, som er lavet af henholdsvis version 1, 2 og 3 tegninger. Og det virker som om 2'eren er den, der er den mest sikre vej at gå, fordi igen, der er mest erfaring omkring den. Der er også flest opdaterede tegninger og opdaterede 3D-filer, fordi at folk ligesom har fundet ud af, okay, der er noget her, som Michael har lavet, som måske ikke er helt godt. Jeg retter lige i det, og så bliver det bedre på den her måde. Og de tegninger er jo ligesom opdateret så. Det er en del af det at være med i astromech.net-gruppen. Det er altså, at man som robotbygger også siger ind til, at ja, jeg vil også, hvis jeg går ind og ændrer i nogle tegninger på det gode, altså på en positiv måde, at det er en opdatering, jeg laver, så vil jeg også dele det med gruppen. Altså det er ligesom en uskreven regel, og det gør man. Man sidder ikke bare og tager nogle andres arbejde, og så gør det endnu bedre, og så holder den viden for sig selv. Man deler den simpelthen med andre. Lidt ligesom at jeg nu står og laver de her forskellige videoer om, hvordan jeg bygger min R2-D2. Det er så min måde at give igen til denne her gruppe, til de danskere, der sidder og kunne tænke sig at bygge en R2-D2. Men det er rigtig fedt set med mine øjne, nu hvor jeg ikke kan få fat i hverken en brugt IKEA-skål, lampeskærm eller kuglegrill, som passer i forhold til de her måltegninger, som der officielt er på R2-D2. Det er, at Michael har også lavet 3D-filer til at kunne printe selve hovedet af R2-D2. Så det er altså ikke kun kroppen og benene og alt det her, vi snakker om. Det er også hovedet, så det er alting, som Michael har lavet filer til. Og det gør jo, at jeg jo i stedet for at skulle bruge tonsvis af tid og ressourcer på at prøve at finde et eller andet, der passer nogenlunde i størrelsen til hovedet, og så bagefter så skulle til at regulere måltegningerne i størrelsen, så kan jeg simpelthen 3D-printe et hoved til R2-D2. Og det gør jo altså tingene noget lettere. I hvert fald det der med at kunne komme i gang. Fordi, som jeg sagde før, at det der med at finde R2-D2's hoved, altså noget, der kan bruges til R2-D2's hoved, det er den allerstørste udfordring, der er med at komme i gang med at bygge R2-D2. Fordi du kan ikke begynde at bygge kroppen på R2-D2, før du har styr over, hvordan du har tænkt dig at lave hovedet. Fordi igen, det vil være pisseærgerligt at have bygget selve kroppen, og så finde for eksempel en IKEA-skål eller en lampeskærm eller andet, som kan bruges til hovedet. Og så viser det sig, at den ikke passer, og man bliver nødt til at lave kroppen om. Der er inde på astromech.net også folk, som sælger færdiglavede domes, altså hoveder, enten støbt ud af glasfiber, der er også nogen, der støber dem ud af styren, og så er der også nogen, som sælger nogle rigtig dyre, men lækre nogen, som er presset og fræset ud af aluminium. Men jeg vil så sige, jo længere tid jeg har siddet og brugt på at læse inde på astromech.net, og det er måneder, jeg har brugt derinde. Jeg tror, jeg har brugt i hvert fald 4 eller 5 måneder, før jeg overhovedet er nået hertil, hvor jeg er nu, på at sidde og læse inde på det der forum og blive klogere og trække viden til mig og finde ud af, hvilken retning jeg vil gå i. Men jeg kan se, mange af dem, der har de her super fede aluminiumsdomes, de har til gengæld så også nogle udfordringer med dem. For eksempel, kommer der en bule i den, altså bliver den tabt på gulvet, vælter R2-D2 og sådan noget, så er det altså svært at fikse den. Det der med at sætte ting fast på den, er svært, altså hvis man 3D-printer for eksempel forskellige fittings, hvordan får man sat sådan noget fast på en aluminiumsdome, sådan noget som hængsler, der kan åbne de forskellige paneler og sådan noget rundt omkring på domen. Der er mange forskellige udfordringer, kan jeg i hvert fald se, når jeg sidder og læser i gruppen, omkring de her domes her, med hvordan man så gør med dem efterfølgende. Også det, hvis de får en ridse og sådan noget, jamen, der er nogen, så, hvor det sådan lidt, jamen, det bliver sådan et battle scar, fordi de kan ikke få det væk. Den ridse er der bare for evigt, hvis den er tilstrækkeligt dyb. Så der er nogle ting, som i hvert fald taler meget i retning af, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at 3D-printe domen, fordi så er jeg ude over alle de problemer, og hvis jeg på en eller anden måde får ødelagt domen, eller på en anden måde får beskadiget den, så kan jeg altid printe en ny dome. Plus også den detalje, at
de her tegninger, som Michael har lavet, er jo i forhold til CSR. Og det er altså også ensbetydende med, at hvis jeg en eller anden dag skulle komme i nærheden af nogen, som for eksempel har en aluminiumsdome til salg, som jeg kan købe, så kan jeg jo vælge at skifte domen ud på min R2-D2. Det er jo ikke, fordi jeg behøver at lave R2-D2 helt om, så længe at det er noget, der er lavet i forhold til de her Club Specification Revised tegninger, altså CSR-tegningerne. Og en ting er, at jeg kan finde en masse info inde på astromech.net. Noget andet er, at der findes jo også Facebook, og der er altså ret mange forskellige Facebook-grupper for folk, der bygger R2-D2'er. Og der er en hel gruppe, som Michael Bardelli har lavet, som udelukkende handler om hans 3D-printede versioner af R2-D2. Og han har også en Patreon-side, hvor at man som supporter for et eller andet lille bitte beløb, jeg kan ikke huske, hvad det er, jeg giver, kan gå ind og få adgang til samtlige filer, han laver, og samtlige opdaterede filer. Der ligger også inde i hans Facebook-gruppe de lidt ældre versioner af filen, som ikke er 100% opdateret, men den kan man altså komme ind i hans Facebook-gruppe og hente gratis, uden der er noget som helst, man skal betale for der. Og gruppen hedder Michael Bardelli's Printed Droids, så den kan man også vælge at hoppe ind i og finde tegninger derfra. Og igen, inde i den Facebook-gruppe kan man få sindssygt meget hjælp og sindssygt meget viden i det hele taget. Også fordi, at altså, det er jo kun centreret omkring 3D-printede robotter. Og jeg vil så sige det sådan, at igen, der er jo ikke nogen, der siger, at bare fordi, at man er medlem af en gruppe, så kan man ikke også være medlem af en anden. Altså, jeg er medlem af 3 forskellige robotbygger Facebook-grupper. Michaels gruppe er den ene af dem. Så er jeg medlem af den, der bare hedder R2D2 Builders Club, som er den officielle Facebook-gruppe for astromech.net-diskussionsgruppen. Og så er jeg medlem af R2D2 UK Builders Club, fordi at det var den gruppe, som var fysisk tættest på mig, sådan rent placeringsmæssigt i verden, men hvor der også var flest medlemmer. Og der er altså typen, jeg går efter der, hvor at der er flest mennesker, fordi det er typisk der også, hvor der er mest viden og erfaring samlet. Tilbage til min snak omkring 3D-printning. Så har jeg jo snakket om det her med, at jeg godt kunne tænke mig at 3D-printe alle de her forskellige fittings. Og som du også kan høre imellem linjerne, så at 3D-printe selve den her dome, det kunne helt klart også godt være noget, der tiltaler mig. Men lad os lige tage en snak over plakaten igen. En ting er, at jeg har mulighed for at kunne 3D-printe de her forskellige fittings, som sidder på R2-D2. Noget andet er, at jeg kan 3D-printe selve domen, og derved løse mit lille problem omkring at finde en lampeskærm eller en skål, eller hvad det nu ellers skulle være, som passer i størrelsen, eller potentielt skulle ind og så ændre i måltegningerne efterfølgende, eller skulle ud og bruge en frygtelig masse penge på at købe en aluminiumsdome med de problemer, som den så medbringer. Noget andet er, at jeg jo faktisk med Michaels tegninger vil kunne 3D-printe hele R2-D2, altså derved også selve kroppen. Og det er den vej, som jeg har tænkt mig at gå med det her projekt. Og det er simpelthen fordi, at 3D-printning, det er relativt nyt for mig. Jeg har 3D-printet på nuværende tidspunkt i lidt over et halvt år. Men stadigvæk, jeg synes, jeg er ved at rimelig godt styr på det. Så er der den detalje, at ja, hvis jeg skulle bygge en ANH-version, nu er det en ESP-version, jeg tænker at bygge, hvis jeg nu havde tænkt mig at bygge en ANH-version, så ville det helt rigtigt jo selvfølgelig være at lave den, som de gamle ANH'er var, ved at lave den ud af aluminium. Men det er ikke en mulighed, jeg har. Altså, jeg er ikke vant til at arbejde med aluminium, i hvert fald slet ikke i den skala der, og bruge drejebænke og sådan noget, det kan jeg ikke. Altså, jeg kan bruge fræser og sådan noget, men ikke det andet. Så altså, at gå aluminiumsvejen, den er i hvert fald udelukket for mig. Så er det muligt, at jeg kunne bygge den ud af træ. Ja, det kunne jeg godt. Der ligger masser af tegninger inde på astromech.net, som ville kunne vise mig, hvordan jeg skulle bygge den ud af træ. Der ligger fræseskabeloner og sådan noget til det indre skelet og sådan noget. Så det ville da helt klart være en mulighed. Og jeg kunne også bygge den som en kombination, så jeg kunne lave et træskelet, hvor at det er styrenplader for eksempel, som ligger udvendigt, som giver overfladen på R2-D2. Det var også en mulighed. Og som jeg også sagde før, at jeg kan også kombinere de forskellige ting med hinanden. Så bare fordi man bygger en robot ud af aluminium hele vejen igennem, så er det ikke alle, der nødvendigvis også bruger aluminiums frontvents for eksempel. Det er
nogle tilfælde, så er det støbt ud af resin eller 3D-printet og sådan noget. Så hvorfor ikke gå den vej og prøve at 3D-printe hele robotten i stedet for? Jeg synes i hvert fald, det kunne være super spændende, og som sagt, altså Michael har lavet tegninger til det hele, og der er også opdaterede tegninger, som andre i grupperne har været inde og ændre i, og ligesom sørge for at rette til, så er der nogle ting, som ikke rigtig fungerede i virkeligheden, som så fungerer nu. Og jeg vil så sige det sådan, at jeg vil ikke gå fuldstændig fanatisk ind i at 3D-printe ham, fordi der kan jeg til gengæld se, hvis man kigger ind på Facebook-gruppen for eksempel, som Michael Bardelli selv har for hans R2-D2 og lignende, som er 3D-printet. Der er folk jo sådan helt fanatiske omkring, at det hele skal være 3D-printet. Og der er altså nogle ting, hvor jeg stadig mener, at 3D-print altså kommer til kort. At der er nogle ting, som kan laves smartere, for eksempel ud af aluminium, eller fræst ud af en eller anden form for metal og sådan noget. Altså, der er nogle ting, som jeg nok ikke vil gå all in på og bare lave i 3D, men så også vil kombinere det med andre forskellige teknikker. Også for eksempel sådan hernede, hvor at selve, det er måske tydeligt at se over, hvor selve de her battery hoses, eller slanger, som skal være ledninger, går fra batteriboksen, som sidder på den ene side af foden, og så over til selve foden. Og i Star Wars-verdenen, der er det jo strøm, som der ligesom er i de her batteribokser, og det leverer strøm til de her motorer, som sidder i R2-D2's fødder. Der er også nogen, der 3D-printer dem og sådan noget, og de har sådan lidt en riflet struktur. Og hvorfor bruge krudt på at prøve at 3D-printe dem ud af forskellige gummimaterialer og sådan noget, når man kan gå ned i Silvan eller Bauhaus og købe sådan nogle flex-slanger, som er præcis den samme type, som er brugt til de originale Star Wars-robotter. Hvorfor skulle jeg så prøve at bruge krudt på at 3D-printe sådan en, når jeg kan gå ned for noget, der ligner har været mellem 20 og 50 kroner formentlig, og købe en meter af den der slange der, og så er den ovenkøbet i det rigtige materiale. Så jeg har tænkt mig at bruge forskellige kombinationer. Så det er slutningen på det her afsnit. Jeg slutter, hvor at jeg startede i det første afsnit. Næste afsnit, der går jeg så i gang med at 3D-printe min R2-D2.